Okay. Ja. Så er vi tilbage igen. Og som I kan se... Er I det? Som I kan se... Som I alle sammen godt ved, vores nightclubs. Alle dem, der har nightclubs og så videre, så videre, så videre. Der vil jeg sige, at de fleste af dem... ja. Der er, undskyld. Der har jeg set de fleste af nightclubsene. På den måde, at de har lavet det, som de vil have det, og sådan som jeg vil have det. Og der er faktisk procenter på. Så jeg overvejer faktisk at købe lys der til. Og det kan man gøre, hvis man tager telefonen frem og trykker piltasten ned og klikker på den og går hen i Maze Bank, som hedder Maze Bank of Los Santos, et land, som jeg ikke lige helt kan udtale, i den nederste her, den her. Så går man ind og klikker på den, og klikker på sit ikon, hvor man har sin nightclub. Eller selvfølgelig nogle af de andre, man har. Ja, jeg skulle bare lige se, om der var noget nyt. Det var der så... Jo, lige lidt. Den ser ud til at være ny. Den har ikke været der før. Så de to der... De er også forholdsvis nye. Som I kan se, så koster de så forskelligt her. Den billigste er så nok den nederste. Men, nej. Lad være med at tage op i militærbasen, fordi lige pludselig så kan man tage... Så kan der lige pludselig komme panserbiler og så videre og så videre. Ja. Vi tager Light Rig, og okay, lige lidt dyrt er det med lys der. Jeg ved altså ikke helt rigtigt endnu, om det skal være den der, eller om det skal være den der. Men jeg tror, vi venter lige lidt. Selvfølgelig vil det koste mere, hvis inden det løber ud og alt det der. Men de to biler, jeg gerne vil snakke lidt om, dem tror jeg, vi skal hen og hvad det hedder, og kigge lidt på. I har jo set de fleste af mine biler her, som I sikkert alle sammen kender. Og den har jeg lavet lidt efter en udgave af, hvad det hedder, Fast and Furious. Ham O'Brien, han kører sammen med, eller ham der er lidt mørk i huden, der kører næsten i samme sådan en som den der, bare uden tag. Den har jeg så valgt at lave i vores i vores Reaper GT, som jeg synes der passer lidt mere til end de fleste. Og så kender vi jo vores ligekistebil her. Ja, undskyld, jeg lige hoste lidt en gang imellem, men der er lidt kriller i valsen, som man siger. Ja. Hvad skal vi... Ja, det må jeg så lige undskylde et øjeblik. Det kan godt være, at der lige kom en lille knas ud af den.
Men skål derude. Og hvad I så end laver derude. Undskyld. Ja. Så I kan lige stå og kigge lidt på bilen, mens jeg henter en mobilers oplader. Ja. Jeg bruger meget sådan nogle udtryk. Ikke slangord, men udtryksord, vil jeg så kalde det. Men I kender jo alle sammen det med, at folk, de kommer, og så dræber de en. Og det synes jeg er lidt irriterende. Ej, det må jeg sgu meget undskylde. Den kom altså bare helt ned fra mavesækken af. Men som sagt, så kender jeg jo vores nye de kiste bil, som der lige er kommet der. Jeg har så valgt at sælge den anden, jeg havde. Halloween-bilen. Og den synes jeg ikke var nær så pæn. Så kender vi jo alle sammen vores vores, ja, Humvee selvfølgelig, Humvee, og ja, den er også rigtig god at køre i, så den har jeg også valgt at købe. Jeg synes, vi skulle... Det var da irriterende Paige, hun ringer. Men jeg synes, vi skal køre i vores nye, de kiste bil. Og ja. Som I kan se, så er det jo en rigtig lige kiste bil. Og vi kan jo lige kigge indenfor. Og så kigge bagud. Der kan I se, der ligger en kiste her. Og nogle blomster og sådan noget. Meget flot lavet, vil jeg sige. Så tusind tak for det, Rockstar. Ja. Vi skal jo hen og kigge på to af de biler, som jeg har fundet, som man også kan købe for næsten ingen penge. Så derfor så kører vi stille og roligt, og ja, lige her de sidste par dage har jeg ikke rigtig spillet guitar, udover her forleden dag. Og ja, det kommer med tiden. Der skal jo også nogle andre spil til. I dag har jeg købt så Bloodborne. Og ja, jeg synes lige nu, der er den lidt svær at finde ud af, men det skal nok komme hen ad vejen. Og i sidste uge, ja, så købte jeg den fornemme Skyrim. Super flot lavet. Og det samme Bloodborne. Super flot lavet grafik. Og GTA, ja, jeg vil altså sige, GTA har også lavet nogle flotte grafik. Senere, synes jeg, med rigtige biler og så videre og så videre. I har jo sikkert kendt alle de andre GTA'er. Lige fra den første GTA til vores femte GTA. Jeg synes, det er lidt vildt, at GTA's... Ja, nu vil jeg jo sige GTA 6. Først udkommer om nogle år. Jeg har sådan lidt på fornemmeren, at den snart udkommer. Jeg ved ikke, hvad I andre siger, men jeg har det bare sådan lidt på fornemmeren. Og ja. Det var jo ikke så længe, før vi er ved
hvad det hedder, ved huset her, ved højhuset her. Trillingetårne, kan man vel kalde dem. Og ja. De sidste par gange har jeg oplevet mange, der har kørt ind i en. Altså, ikke GTA Onliners, men at de der, alt det der, der er blevet lavet. Nogle gange er folk blevet så hammerne, ja, for at sige det på godt dansk, pissed. Fordi man kører i den rigtige side, og så, ja, og så er de bare, hvad det hedder, kørt ind i en, sådan som man har været sure på dem og sådan noget. GTA er et, ja, hvad skal man sige, sådan lidt, et lidt mere sådan, et lidt mere, hvad det hedder. Udfordrende spil, vil jeg sige. Jeg synes i hvert fald, at nu når man kigger på GTA-grafikken, ja, indimellem, der synes jeg altså også, at man godt kunne lave lidt mere nyttigt. Man kunne måske sætte en ekstra ø på, sådan som man ved, at den næste del er ligesom den del til, til det nye GTA 6, når den udkommer. Og selvfølgelig, hvis den udkommer. Der er mange, der siger, at den er udkommet, men nej, det passer altså ikke. Så derfor synes jeg, at man skal holde lidt igen, og så vente og se, om der sker noget nyt i GTA 5, som der formentlig meget sker her i øjeblikket. Der så vi lige elevatoren race forbi her. Så det ser jo egentlig meget sjovt ud, når jeg er deroppe, ja. Men lad os gå hen og kigge på de par biler, som jeg har fået fingrene i. Helt gratis, vil jeg så sige. Først så har vi vores F620. Ja. Og den har jeg lavet være i hvid. Helt hvid. Ikke male den sort, man kan kun male den en gang i farven. Og hvis det er, man skal have jeres, hvis I skal have jeres crew-navn, så vil den sidde op foran. Det ser lidt kedeligt ud. På de fleste bilene ser det logoet kedeligt ud op foran. De skulle helst have været på siden på hver side af døren. Så har vi vores Phantom FQ2, som jeg suden fandt her forleden. Jeg tror faktisk, det var i går. Nej, i forgårs. Nej, det var i går, undskyld. Det var i går, ja. Som jeg huggede fra en bilist. I GTA-spillet, selvfølgelig. Han var så hamrende irriterende, at ja, jeg var simpelthen nødt til at snuppe den. Simon ville gerne have haft den der bil der, men den vil jeg helst selv have. Så har vi den nye. Hvad står der her? Ja, I kan jo se, hvad der står, når jeg trykker pilen ned i. Den huggede jeg faktisk også fra en her i går. Så nu har jeg begge bilerne. Selvom man kan købe de to her. For næsten ingen penge her. Og selvfølgelig også den hvide derovre for næsten ingen penge.
der vil jeg sige, de kører faktisk rigtig godt, vil jeg sige. Ja. Men lad os tage en del nummer 3, og så så lad os se, hvad vi kan komme op med.